Hej alle sammen. Mig og Niklas skal lave en chilismagning med sådan en lille stærk chili her. Yes, ja, vi ved ikke, hvad den hedder. Bare stærk. Ja. Det går rigtig godt, man skal den over, synes jeg. Der er lidt kerner i. Putte ud, for vi ikke kan tåle så meget stærk mad. Men også vaskevand, det er vigtigt. Nu putter den lige ned i sådan en kop her. Det er vigtigt. Håndmat. Okay. Så, Det er ikke mig. så tager vi halvdelen af den. Det går stærkt. Det var for stærkt. Og så tager vi halvdelen. Så. Man tager det helt ind på en gang. Ja. 1, 2, 3. Nej, i starten er det ikke så galt. Nu kan jeg godt mærke, at der kommer lidt Jeg kommer putte i det der. Jeg holder det kæft. Ej, jeg glas. Kom Jeg skal have noget. Og det er vigtigt. Jeg tager det sidste. Det er slemt. Jeg skal holde også af mig. Kom. Nej. Tak. Jeg skal nu frisk luft. Jeg har ikke fuldtog her da. Jamen, det bliver ved. Hvor lang tid? Hvor lang tid kan det blive? Ja, Kan det gå? jeg tror, det stopper optagelsen. Ja.